Ja, det er ikke alle dage, man er lige heldig på arbejdet. Det er ikke den dag her, man lige skal tage en minilæsser, og så det er, der kommer alle de byer her. Så jeg har skiftet lige til en traktor med frontlæsser på og pakket resten af dagen. Men her, det er faktisk anden video, jeg er ved at lave i dag. Så hvis at du har set og uploadet en video her over middag, her i dag søndag, så er det her nummer 2 video på samme dag. Og jeg tænkte, nu kan vi lige så godt få ryddet op i de sidste videoklip, jeg har liggende. Ja, og det her det er optaget i det er fredags, at det her det er optaget, hvor det var regnvejr, og se, det blev solskin lidt efter. Jeg har holdt lige en times pause, og så kørte den ellers igen. Ja, men vi starter lige tilbage den 12.6., hvor den anden video den sluttede. Så hvis I ikke har set den, så kunne I jo starte med at se den, inden I ser den her færdig. Eller ser den her videre. Jeg lægger et videolink op i højre hjørne, hvis det er. Men her der er jeg lige kommet ud og skal presse noget rapgræs. Med den gamle 940. New Holland presser. Fordi at den anden den kører et andet sted, hvor de kører med gøvelpakkeren. Så jeg fik lige lov til at passe mig selv her til at starte med. Med den gamle Svend her. Rocker så let. Og ja, det er den uden ballevogn. Det er vores reserve 80-80 presser. Den her, det er til, hvis at, vi kan helt følge med og ved, at det er lidt utidigt, som det er i år, så kan vi nogle gange lige nå at hjælpe lidt til med den her, så den anden gamle pakker. Og ellers så tit den her, nogle af årene, der har den næsten kun kørt og presset hø. Fordi når der er gang i det der vrapgræs, så er der også nogle gange, at der skal presses hø om aftenen og eftermiddagen. Så det er godt at have sådan en reservepresser her, der er fuldt funktionsdygtig. Man kunne godt ønske sig, at ligesom den nye har to forskellige rækker tænder til at skubbe baller ud med. Det er der ikke i den her. Der er kun et sæt tænder, de sætter for langt tilbage i kanalen, så jeg kan dælme ikke få den sidste ball ud. Men ja, sådan er det jo. Ja, så må vi heller lige få lukket den her slisk op, så vi ikke strider for meget bagud. Og nu med afstand til kofanger og lygter og sådan noget i den stil, så når den nu er lavet til at kan klappe sammen den her, så må vi da heller lige gøre det. Ja, så var jeg lige hjemme og hente den der minilæsser og en pakker. Og lige da jeg var kommet frem, det er lige ved siden af, hvor vi bor. Så væltede det bare ned med regn. Så det er min pilotjagt. På 5 minutter var det en gennembløb. Det regnede sådan her i små 10 minutter. Godt, de små GoPro-kameraer godt kan tåle vand. Det løb lige skridtet på mig, så jeg var lige flink ude. Jeg kan lige gå det løb. Bare mærke, det løb bare lige bukserne på. Efter de her 10 minutters regnvejr, ja, så blev det høj solskinsvejr og rigtig lummert og alt muligt. Så jeg smidte pilotjakken og bare sætte i den trøje, jeg havde på og mine arbejdsbukser. Og så endte jeg faktisk med at tørre stille og roligt op igen. Og da jeg var færdig med at pakke ind, der var jeg næsten helt tør igen. Ja, pilotjakken den var delvis stadig ude. Er det ikke helt tosset lige at holde og være klar på, at den lader sig selv ballen af, når man er færdig med at pakke de omgange, man skal have. Men nogle gange så er ligesom, de kommer af med lidt for meget fart på, så vi bor over den kant, der egentlig skulle holde. Så for man ikke skal hen og flytte rundt på baller, og så er det nemmere at lige holde og være klar og være i gang med at smide ballen af. Men
med de hele gamle Kvernlandpakker, hvor de drejede rundt om sig selv, de der man havde tilbage. Vi fik jo den første Kvernlandpakker fik vi jo i 91, mener jeg det var. Og der skulle man helst, det til at starte med, der var det enormt med styr derinde for traktoren af, men så blev den lige pludselig til, at man kunne stille den, og så styrte man fjernbetjeningen lige sådan her. Men der, når den nåede rundt og var klar til at skulle tippe af og klippe, så var det med at skynde sig at trykke, kaste og smide ballen af med det samme, fordi olien den trak en lille smule på den, vi havde. Så nåede den forbi det klip, der var på de der gamle Kvernlandpakker. Så der lærte man også at være hurtigt tilbage og være klar til, at den kunne læse ballen af. De gamle Kvernlandpakker der, hvis man ikke nåede det, jamen, så skulle man også bare udsætte plastikken på ny, så anden skete der jo ikke. Og ballen var jo pakket fint ind og alt muligt, men det var det der med, at man ikke skulle have maskinen mindlæseren for at sætte til at pakke ind igen. Nej, så jeg fik lige frontlæseren fundet frem, og så klemgaflen over på frontlæseren. Så skulle der presses småballer og pakke småballer ind igen. Her kan I se, at minibig-presseren kører over bagved. Vi skulle lave 300 småballer, og resten det skulle i minibig her på marken. Vi bare startede lidt på forskud med at få presset småballer, inden at de kommer minibig-presser. Lige vende sig til, når man er vant til at køre med gummiged og mildlæsser, og så få udstyret sig selv med en frontlæsser. Det er fint nok, og man sidder i tørvejr, og når man lige vender sig til det, så er det rigtig dejligt. Man er lidt forventet med det der knækstyr, som der er i mildlæsser og gummiged. Synes jeg jo. Så lidt længere ind over den ball, man har pakket med frontlæsseren end med minilæsseren. Så blev det tid til at skulle rive lidt sammen til småballe. Presseren vi skulle wrappe det her dagen efter. Der kan I se, at jeg kører ikke med fuld skrue, fordi der er egentlig okay mængde på her. Så er det helt galt, så slår jeg den ene side op, den venstre side, eller den ene side helt op, så jeg kan faktisk køre uden for
for det, jeg har revet. Sådan gør skårene endnu mindre. Det er det, jeg slået for i fredag. Der lå det jo regnvejr hele lørdagen. Og der var ikke andre, der ville have slået græs eller noget, så jeg tog lige chancen med et stykke hjemme ved mig selv. Rimelig mange muldvarpskud og alt muligt, jeg har været ude at køre i, og har også haft ramt nogle sten og hist og pist og sådan noget, så der var ikke ret meget kniv tilbage efter alt det skidt, jeg lige har kørt i her de sidste par dage. Så skulle der lige skiftes kniv, indtil vi skulle ned og tage tredje slet græs. Det kommer til sidste videoen, der tog vi tredje slet græs i fredags, hvor det her det er indtalt søndag. Naboen i gang. Simon. Åben førerhus. Det er ikke sådan, at man rammer en sten med et slåsæt. Så tager den del med døren. Han har fået en igen. Men ja, det var lidt støvt, sagde han, at køre rundt og lige sprede sit hø i et par dage, indtil han fik en ny siderud. Lidt af det græs, jeg har, hvor jeg skal lave småballer på hjemme med mig selv. Men ellers resten, det har bare været for kunder rundt omkring, fordi ja, det må vente det, vi har selv, indtil at der er tid til det. Og det blev rigtig godt, det her. I forhold til, at det blev slået lige før, der fik regn, så hele lørdagen blev det overhovedet ikke rørt. Og så om søndagen, der vi været op to gange. Om morgenen og om eftermiddagen, og så allerede om aftenen, der begyndte jeg at rive det sammen. Så det var klar til mandag at blive pakket. Der var gode vind på. Ja, så skal der bare samles baller. Så kom den nye vogn i brug. Det er oppe ovenpå. Nå, jeg bare lige triller over vejen med det. Jeg har selvfølgelig tøjet det hele og sat stropper på det hele for at krydse vejen. Selvfølgelig har jeg det. Så lige lidt frem, så kan man lige få læsset på forreste vogn også.
far lige nysgerrig, om jeg nåede at fik dem samlet. Det er jeg regnet der med. Bare lige tre baller mere. Og så glemte jeg lige der lige få seks baller ud i fronten. Men ellers så havde man lige 100 baller der i et læs. Det er slet ikke tosset. Så er der noget rytme i det. Så var lige ude at slå noget mere græs. Så da jeg kørte hjem, der begyndte at ryge lidt mere ud fra fronten af. Jeg havde godt set, der var noget, men nej, det lignede ikke. Det lignede, det var gået dødt. Jeg havde ikke brugt fronten. Jeg var stoppet med at bruge den, og så har jeg lige slået de sidste 10 minutter med den ene sidemark. Der er et leje, der er gået her på min kramper. På den forreste. Fuldstændig kaput ski. Men nu er der opdaget inden, at akslen begyndte at tage skade eller noget. Det var kun light, der var gået ind tider. Heldigvis. Så jeg lige få slevet ned, så man lige kan fjerne inderringen. Det sætter godt i spænd normalt. Næsten ved at være slevet hele vejen igennem. Og lige et par slag med en hammer, så man lige kan få den til at revne. Det er sket der. Så nu spænder den ikke så hårdt om akslen, så nu er den faktisk til at lige skubbe af. Lille smærlade for lige at tage de der krater og alt muligt, der er noget der kommer, så man kan få et nyt leje på. Så lavede far resten, og så kunne jeg lige flytte nogle plastik. Vi har fået noget mere plastik hjemme, så det kunne jeg lige ordne imens han lavede det sidste. Så blev det tid til noget udmugning af noget dybstrålse igen. Igen, de der lastbilchauffører, det er, de vil så gerne så tidligt op. Så det må vi andre jo også, når vi skal læse dem. Det er så ikke et problem med den stald her, fordi at her der starter man med at malke lidt i 4 om morgenen. Og jeg skulle være der klokken 4 for at begynde at mude, så dyrene var allerede på opsamlingspladsen, så man kunne bare gå i gang med at mude. Så det er bare ham der, den forkælte maskinstationsmand der ikke gider at stå tidligt op, når man skal arbejde i græs om eftermiddagen.
lækkert siden var klappet ned, men jeg kunne faktisk godt have læsset i ham uden at have siden var klappet ned. Skal Odinsbroen lige krydses i Odense? Her der er jeg lige ved at køre, og I kan se, at dem her, her der har han kørt den nedad i den rimmel, jeg er ved at tage. Eller den række, jeg er ved at tage. Og så har han kommet imod mig på venstre side. Så det er derfor, jeg er lige ved at skære stykket op, så jeg skal pakke alt det her på højre side af mig. Det pakker jeg først, så det også bliver pakket i den rigtige rækkefølge. Jeg er lige nødt til at lave plads til mig. Så det er lige lidt frem og tilbage. Det her, det er pakket i torsdags. Der hvor der skulle komme regnvejr om aftenen. I kan se, den hænger derude i det fjerne. Og jeg nåede at fik pakket alle ballerne ind. Men det var her, det var en dag med 30 grader og rimelig god solskin det meste af dagen. Og så driller pakkeren bare en lille smule. Jeg er simpelthen nødt til at sætte hastigheden ned på den. For ellers så revner min plastik for hurtigt over hjørnerne, hvis det er lidt småskarpt det her græs. Så på de timer her, jeg kørt, der med at skifte plastik og det, der drillede, og være ude og lige lave lidt plastik og sætte plastik på igen, hvis det var sprunget eller sådan noget. Så alt i alt, så var det 60 baller i timen, jeg tog med pakkerne her. Det er faktisk rigtig fint på en dag, hvor det er 30 grader varmt. Ja, det er fredags. Der skulle ikke komme regnvejr. Men det gjorde der. Så jeg var godt i gang med at slå græs. Her er tredje slet græs. Han skulle ikke rigtig være kommet i den by her. Ikke, det havde ikke. Der var ikke nogen, der havde lovet der om morgenen. Og hvad kom der? En 4, 5, 6 mm i løbet af ja, 10 minutter. Så var det over igen. Så det blev lige en time med benene oppe. Og så var det solskin igen, og så prøvede vi at slå græs igen. Her der var det lige lidt træls. Det her det er så optaget 5 timer senere, hvor jeg kører her. I forhold til sidste gang, så det her det skal presses i baller. Den her omgang her. Så jeg holder en lille smule mindre afstand, for vi kan nå at rive det til over slagkageballepresser. Det er ikke til snitteren, så det må ikke blive så stort et skår. Så derfor har jeg lige kottet den ned, så her der kører jeg på 9 meter i afstanden, for at vi kan lægge 4 skår sammen stadigvæk til vores kvadrantballepresser, så man laver et fint skår til den. Så det er allerede besluttet her fra starten af, at jeg lige skal slå det med lidt smallere skår. Så. Tredje slet er bjerget. Jeg har det ikke med i filmen, men vi var hen og køre og præste og alt sådan noget i går, fordi de lå der alt det regn ved søndag i dag. Så. Men det bliver næste video, at det kommer i. Så har jeg noget at glæde jer til på næste søndag, hvor jeg nok skal huske at få lagt en video op. Der har været så travlt de sidste 2 weekender, så jeg har simpelthen bare ikke kunnet åbne det. Vi har arbejdet i weekenderne, og så har vi ikke arbejdet, og så er det regnet, og så har man arbejdet igen. Og så har vi til noget 25 års fødselsdag og noget havefest og sådan noget, så det er bare overhovedet ikke passet med at få lavet videoer. Men nu er jeg i gang igen, så glæder jeg til næste søndag. Og tak fordi I så med. Hej!